Hej, det er Morten. Ja, hej du. Det er fra Helpdesk. Jeg kan se, at du har lidt problemer med din computer, så jeg har brug for dit password for at kunne hjælpe dig. Ja, selvfølgelig. Det er sort kaffe med stort S og 1, 2, 3. Det er super. Tak skal du have. Så skal jeg sørge for, at du får din computer op og køre hurtigst muligt. Ja, mange tak skal du have, du. Det er fint, du. Hej. Hej. Dit password er din personlige nøgle til både din PC og mange andre systemer på universitetet. Giv derfor aldrig dit password til hverken kolleger, familiemedlemmer eller andre. Sørg også for, at dit password ikke er for nemt for andre at gætte. Og lad være med at genbruge dit password til andre tjenester. Sort kaffe.